Jeg har jo prøvet alt muligt, hvad man kan prøve af osteopat, akupunktur, kiropraktor, fys, massager. Jeg har været det hele igennem. Der var ingen, der kunne hjælpe mig. Jeg kom ind til Bodystess, og for første gang var der nogen, der fortalte mig, at det var en gammel diskusprolaps, der var kommet op i min nakke højere. Den smerte, jeg havde, gjorde, at jeg var så stiv i hele min nakke, skulder, at jeg ikke kunne bevæge mit hoved over til højre eller venstre. Hvis jeg ikke var blevet hjulpet, så skulle det nok have betydet, at jeg skulle have kommet ind til en operation